Jeg synes, man skal gå ud og vandre, fordi man både kan få en naturoplevelse og en kulturoplevelse, men det er altså meget sjovt at gøre det sammen med andre. Og man kan sagtens vandre 2-3-4 stykker sammen, og så bliver samtalen og fællesskabet måske det, man husker allermest, mens man er gået ud i det blå. Bogen hedder Vandre Lyst, og det er jo simpelthen, fordi det er en fornøjelse at vandre. Man får brugt sin krop. Man kommer rundt forskellige steder i Danmark, som man måske ikke har været før. Og hvis man gør, som vi har gjort, så inviterer man gode venner og kvinder, man har lyst til at lære at kende. Det er jo fantastisk at gå her i Morehavn, ikke? Altså ved vandet og solen, og det er jo virkelig en fornøjelse. Vi ved, at de gamle filosofer, de gik og sagde, det er når jeg går, de store tanker kommer. Og Kierkegaard, der sagde, jeg kender ingen tanke så tung, at man jo ikke kan gå fra den. Og i dag ved vi, at når vi går, så danner vi nogle glædes- og lykkeshormoner i hjernen. Og man har for nylig fundet ud af, at når vi går, så udskiller vi stoffer til blodet, der går over i hjernen og stimulerer vores hukommelsescenter, så vi husker bedre, tænker bedre og bliver i bedre humør. Det er virkelig sjovt det der med at finde ud af, at tænke byen som et sted med vandreruter. Ja. Altså det er først noget, der egentlig er gået op for mig nu, fordi man tænker sådan, det er noget med naturen og træer og sådan noget. Ikke? Og der er simpelthen så mange steder, man kan sådan gå lange, spændende ture inde i byen. Ja, altså under corona er folk jo vandret rundt. Og jeg synes i virkeligheden, der er mange steder i København, hvor vi også er blevet bedre til at få den der, både have nogle sådan nogle små kort med, her kan du gå rundt i Nordhavn. Ja. Lysfestivalen har jo været rigtig fint her i februar, ja, som sådan et eksempel på. Så går folk rundt i byen, fordi nu vil de gerne se alle de der lysværker forskellige steder langs havnen og sådan noget. Det har virkelig vist sig, at folk kan sagtens finde rundt af og finde ud af at gå rundt i byen også og få noget ud af det. Der er jo rigtig mange fordomme omkring Nordhavn, ja, ikke? Hvor herre bevares, og ikke andet end betonbyggeri, ja, og man bor tæt ved siden af hinanden osv. Kom ud og se og opleve, ja, hvor forskelligt, ja, og varieret, ja, det er. Ja. Og det gælder egentlig alle byens kvarterer, ja, ikke? For alle byens kvarterer kan man godt ligesom tænke, jamen dem der bor derude, hvordan er de nu, ikke? Og hvad er nu det for et sted? Så kom ud og besøg din nabokvarter. København er jo kæmpestor og har masser af muligheder for vandreture. Men vi synes, at det var både sjovt og vigtigt at komme rundt og se mange forskellige steder i Danmark. Og også besøge forskellige kvinder, som boede rundt omkring i Danmark. Så det var ikke svært for os at tage kontakt til en gammel veninde eller noget familie, eller på anden vis at komme ud i Danmark. Og så var der jo ikke så meget tvivl om, at vi var nødt til at starte på Bornholm. Og så havde det jo den kæmpe fordel, at vi kender også Bente Klarlund. Alle, næsten alle, kan sætte det ene ben foran det andet. Og det er utroligt, hvad man kan få af sundhedseffekt, når man rejser sig fra sofaen og bare begynder at tage nogle skridt. Man halverer sin dødelighed, hvis man går fra 2.000 til 4.000 skridt. Man halverer yderligere sin dødelighed, hvis man går fra 4.000 til 8.000 skridt. Sætter man også lidt tempo på skridtene, ja, så er det endnu bedre. Altså, da jeg brækkede min ankel, så det, jeg var mest bange for, det var, at jeg ikke kunne vandre. Det skal jeg jo gøre, indtil jeg bliver lige så gammel som dig. Men det gode er bare, at lægerne har sagt, at du skal passe din genoptræning, så kan man komme til at gå igen. Så der er ikke nogen dårlige undskyldninger. Og i den tid, vi lever i, der har vi alle sammen gennemgående alt for travlt. Så vandringen er et tilbud om at tage det roligt og rigtig se, hvor man går. Se, når blomsterne springer ud, og træerne får bladet eller taber bladene. Der er mange gode oplevelser ved at vandre.